Det her forsøg det går ud på, at jeg har en sandpose, som jeg holder 1,5 meter over jordens overflade. Det jeg gør, det er, at jeg slipper den her, og så rammer den jorden ved hjælp af tyngdekraften. De tre energiformer, der opstår her, det er potentiel energi, når jeg har den her 1,5 meter over jorden. Og så når jeg slipper den, og den ryger ned mod jorden, så opstår der kinetisk energi, og den potentielle energi, den falder. Og når den så rammer jorden her, så opstår der varmeenergi. Så nu vil jeg måle temperaturen, og så vil jeg kaste den 50 gange ned mod jorden. Dette er temperaturen før forsøget. Det der sker, når jeg slipper posen, er, at posen falder ned til jorden på grund af tyngdekraften. Og så i det posen den lander, så opstår der fission i posen, hvilket så skaber varme. Her kan man så se, at temperaturen den steg med 6,66% efter forsøget. Så forsøget er meget vellykket. Ja, i mit forsøg der vil jeg prøve at få den her vindmølle til at dreje rundt, og det gør jeg via noget strålingsenergi, som kommer fra det her lys, som bliver opfanget fra de her solceller, hvor der så kommer elektrisk energi over til vindmøllen, hvor der så er kinetisk energi, som også kaldes bevægelsesenergi. Og det vil jeg prøve at vise nu. Ja, som I kan se, så virker det, og den drejer rundt. Formålet med forsøget Brændt Nød er, at vi skal finde energiindholdet i en peanut. Vi starter med at veje peanutten og skeen. Så fylder vi et reagensglas med 25 ml vand og sætter det fast med klemmer i et stativ som vist. Vi måler så starttemperaturen og noterer det i et skema, som bliver vist om lidt. Så sætter vi ild til peanutten med bunsenbrænderen, men vi undgår at varme vandet med bunsenbrænderen, da det kan give et upræcist resultat. Vi skruer vandets temperatur ned og vejer ske og peanutten, når peanutten er brændt. Øverst kan man se vægten af ske og peanut, hvilket er 37,9 gram. Nedenunder er det ske med slagge, som er den afbrændte peanut. Det er så 37,45 gram. Under det ser vi massen af den brændte peanut alene, som vi fandt ved at sige ske med masse af ske med biomasse minus masse af ske med slagge, og det var så 0,45 gram. Det næste er så starttemperaturen på vandet, hvilket var 23,5 grader. Så har vi sluttemperaturen af vandet, som er 46,5 grader, så man kan tydeligt se, at peanutten indeholder en form for varmeenergi. Temperaturstigningen fandt vi ved at sige starttemperatur minus sluttemperatur, hvilket så gav 23 grader. Temperaturstigningen per gram fandt vi ved at sige temperaturstigning divideret med massen af brændt materiale, hvilket så er 51,11 grader. Da vi skulle udregne brændværdien, tog vi temperaturstigningen per gram og gangte med vandets varmeværdi, som er 0,105 kJ. Vi beregnede brændværdien ved at sige 51,1 og gangte med 0,45. Det gav så 23,0 kJ per gram.